Jeg er fra København, jeg skal sige det. Ja, 2 minutter. Så det er faktisk nu, for via den ikke. Det er noget af det smukkeste, vi kan få, det er når vandrer fat i efter den. Så er det virkelig helt omklamret. Det skulle lige have været det. Ja, 2 minutter. Det er noget af det smukkeste, vi kan få, det er når vandrer fat i efter den.